Når du har med heste at gøre, er det virkelig vigtigt, at du har en ridehjelm på, et par sko eller støvler, der er sikkerhedsmæssigt korrekte, og ikke mindst et par handsker, så når du skal til at trække hesten ud af boksen. Det du skal bruge, når du skal til at trække hesten ud af boksen, er hestens grime og et trækketår. Når du skal spænde trækketråd fast, er det vigtigt, at du spænder det fast i ringen nederst på rimen. Når du trækker hesten ud af boksen, er det super vigtigt, at du trækker hesten på hestens venstre side, og at du ikke snurrer trækketråd om hånden. Når du vil have hesten ind på opstillingspladsen, er det vigtigt, at du bakker hesten ind. Det gør du ved at trække den frem, og derefter vende den, så den har bagpartiet vendt mod opstillingspladsen. Derefter skubber du stille og roligt til den, så den bakker pænt ind. Når du har bakket hesten ind, spænder du den fast i kæderne, der hænger på siden. Det gør du ved at sætte den fast i grimen, trække ud og derefter slip. Og det samme gør du selvfølgelig på den anden side. Når du har spændt hesten fast, kan du selvfølgelig bare spænde træktrådet af. Det første du skal gøre efter du har spændt hesten fast er at rense hårene, og til det skal du bruge en hårrens. Når du skal rense hestens hår, skal du stå med numsen mod hestens hoved. Derefter kører du hånden stille og roligt ned ad benet på den, indtil den løfter håren. Når du skal rense hestens hår, skal du først på metaldelen af hårrenseren til først at fjerne skidtet. Og det er super vigtigt, at du ikke renser der, hvor trekanten er. Det hedder hestens stråle, og det kan gøre ondt på hesten, hvis du renser med metaldelen der, og i stedet børsten til at fjerne skidtet. Når du skal til at rense hestens baghår, gælder samme regel med, at du skal stå med numsen mod hestens hoved, og at du stadig skal køre hånden ned ad benet, så hesten ved, at du er der. Når du er færdig med at rense hårene på den ene side af hesten, er det vigtigt, at du går foran hesten, og ikke bag den. Hvis du skal gå bag en hest, skal du gå mindst 3 meter bagom den. Den første strige, du skal bruge, når du skal til at stride hestens krop, er en knupper, der bruger du til at løsne op i skidtet. Når du skal knuppe hesten, er det vigtigt, at du kører knupperen i cirkulære bevægelser, det vil sige små cirkler over hele hestens krop. Igen er det vigtigt, at du går foran hesten og ikke bag den. Den næste stril, du skal bruge, hedder en Magic Brush, og det er en lettere hård stril, og den er god til at få skidtet væk. Hvis man ikke har en Magic Brush, vil et godt alternativ være denne strile, som de fleste nok kender. Du skal bare strile hesten over hele kroppen og i hårenes retning. Den næste stril, du skal bruge, er en langhåret plastikstril, som bruger til at få lidt mere skidt af hesten. Når du skal børste hestens ben, er det vigtigt, at du sætter dig ned på hug og aldrig sætter dig helt ned på numsen. Den næste stril, du skal bruge, er en helt blød stril, og den bruger man til at fjerne støv, så hesten den kommer til at skinne.
næste og sidste strile, du skal bruge, er en halebørste, og den bruger du til at ræbe pandelok, man og hale ud med. Hvis du vælger at ræbe halen ud, er det vigtigt, at du bruger en showshine. Det virker på samme måde som balsamspray og sørger for, at hesten ikke får ondt. Hvis du ikke har en showshine, vil et godt alternativ være en ganske almindelig kropsbørste. Du kan bare bruge den til at prøve at få skidtet ud af halen. Hvis du vælger at ræbe halen helt igennem, så starter du med at putte showshine i. Og det er rigtig vigtigt, at du står ved siden af hesten og ikke bag hesten. Når du har puttet showshine i halen, kan du bare begynde at ræbe den. Og igen er det vigtigt, at du står ved siden af hesten og trækker halen til dig, og ikke står bag den. Når du er helt færdig med at strile hesten, henter du sadlen. Når du skal lægge sadel på, er det vigtigt, at du lægger sadlen på fra hestens venstre side, og at du lægger sadlen lidt længere fremme og derefter kører den tilbage. Det kan altid være en god idé lige at tjekke, om underlaget sidder fast, som ses på videoen. Husk altid at spænde jorden helt ned i nederste hul, så den kan nå under maven på hesten og spænde til den anden side. Når du har gjort det, går du over på den anden side af hesten. Derefter griber du fat i jorden under maven på den og spænder den. Det er vigtigt, at jorden kommer igennem stroppen, som vist på videoen, så underlaget bliver på plads. Derefter spænder du jorden, og det gør du ved at bruge den forreste jordstrop til at spænde den forreste del af jorden. Og derefter den bagerste jordstrop til at spænde den bagerste del af jorden. Det er vigtigt, at jorden er spændt cirka lige meget i begge sider. Efter du har lagt sadel på, er det en god idé at tage et par handsker på. Når du er færdig med at tage handsker på, skal du til at lægge hovedtøj på. Og det gør du ved, at du starter med at lægge tøjlen over hovedet på den. Og derefter spænder du grimen op. Når du har spændt grimen op, trækker du først den øverste del over ørerne, og derefter hele grimen over hovedet, så hesten stadigvæk er spændt fast, men ikke har noget på hovedet. Når du skal til at lægge hovedtøjet på hesten, starter du med at holde fat i begge sider, og trækker det op og holder fast med en hånd, og prøver at putte bidet i munden på den med den anden. Når du har fået bidet i munden på den, putter du først det ene øre igennem, og derefter det andet øre. Det første, man skal spænde på hovedtøjet, er næsebåndet. Det er vigtigt, at næsebåndet sidder inden om kæbestykkerne, som vist på videoen. Derefter spænder du bare næsebåndet. En god lille huskeregel er, at der skal kunne være 2 fingre. Hvis der ikke kan være 2 fingre, er næsebåndet for stramt. Det næste, der skal spændes, er kæberemmen. Endnu en god lille huskeregel er, at der skal kunne være en knytnæve. Hvis der ikke kan det, er kæberemmen spændt for stramt. Det sidste, der skal spændes, er næseremmen. Det er vigtigt, at den altid ligger under bidet på begge sider. En sidste god lille huskeregel er, at der skal kunne være 2 fingre her. Når du er færdig med at lægge hovedtøj på, skal hesten spændes fri. Det gør du ved at spænde kæderne op ad grimen, og derefter trækker du grimen over hovedet på hesten. Det er vigtigt at holde rigtigt på tøjlen, og det gør du ved at have en pegefinger mellem tøjlerne, som vist på videoen. Det er vigtigt, at du altid går på hestens venstre side, når du trækker den. Inden du stiger op på hesten, er det vigtigt, at du husker at spænde jorden efter. Det vil sige, at man spænder jorden en lille smule mere, så sadlen sidder ordentligt fast. Det samme gør man på den anden side. Når du har spændt jorden efter, trækker du stigbøjlerne ned og tjekker, om de passer i længden. Det gør du ved at sætte en knyttet hånd på den øverste del af stigeremmen, og derefter trække stigbøjlen ud til armhulen. Hvis stigbøjlen rører din armhul, passer bøjlerne. Nu skal du til at stige op, og det gør du ved at sætte din venstre fod i den venstre stigbøjle, hold fat øverst på sadlen, og derefter sving dit højre ben over hesten, og så er du klar til at ride.